Hvis du kan bygge pænere hus end mig, vinder du 500 kroner. Seriøst, mener du det? Men det festaben ikke ved, er, at jeg kommer til at snyde ham med gennemsigtigt glas. Så glæder jeg til hans reaktion. Du tager den her side, og så tager du den her side. Ja. Og så gælder det bare om at få bygget det pæneste hus. Ja. Ej, det kan jeg sagtens 500 kroner, jeg kan allerede mærke det. Ja, det er så godt. Okay, jeg har en rigtig god idé. Jeg skal også lige have en lille dør. Nå, så vi skal bygge et hus, jeg er allerede rimelig sikker på, hvordan mit hus det skal se ud. Det her, det bliver sindssygt godt. Ja, hvad med dig? Har du nogen idéer allerede? Det må du næsten have haft, siden du er så sikker på at kan vinde over mig. Jeg tænker lige nu, hvad kan jeg... Jeg leder stadigvæk efter blokke. Hvem er dig? Er du stadig efter blokke? Ja. Jeg er måske en lille smule foran, sådan der. Jeg skal selvfølgelig have en egen dør der. Altså, hvor stor bliver dit husfest? Det vil jeg ikke sige, men jeg tror, det bliver større end dit. Nå, det tror du alligevel. Jeg tror ikke, det bliver meget større. Nå. Altså, mit det bliver... jeg ved ikke, hvor stort jeg skal lave det. Ej, jeg tror mit det bliver okay stort. Det bliver okay stort, men du gætter aldrig, hvordan det kommer til at se ud. Det bliver spændende til aller sidst, hvor at jeg får rigtigt at se, om du vinder 500 kroner, eller om jeg får lov til at beholde. Jeg tror ikke, du kommer til at slå mig fest. Nu kan jeg bare tro om. Overvej lige, man kunne allerede begynde at lave nogle detaljer. Wow, ja. Er du allerede færdig med dit husfest? Ja, ikke færdig, men jeg tænker, jeg skal begynde at tænke kreativt. Jeg skal prøve at gøre sådan, så mit har noget, dit ikke har. Sådan der. Så bliver det ret sikkert, det her. Sikkert? Ja, eller noget. Hvad har du lavet? Du gætter det aldrig, Jacob. Sådan der. Altså, har du lavet en sikker base, er det du siger? Det ville være meget mærkeligt i hvert fald. Ville det være meget mærkeligt at lave en sikker base? Ja, du skal jo bare bygge et hus, ikke vist? Mega fjollet at prøve at gøre sit hus lidt mere sikkert. Mega åndssvagt at have noget sikkert. Sådan der. Og skal man bare køre helt normal oak 3? Helt normal oak 3? Det er fordi så farven, jeg havde valgt sådan noget rødt træ, det så... Eller rødt tag, ikke træ. Ja. Det så bare lidt excited ud. Men at træ... Er det, synes du, træ det er pænt, når man bygger hus, især hvis man skal vinde 500 kroner? Tvivler du på, at du vinder 500 kroner lige nu, eller hvad? Er du i tvivl om, at du kan vinde med dit hus? Hej. Det kunne jeg aldrig være. Skal man virkelig bygge ens hus ud af træ? Det er godt nok svært, det her. Bygge hus ud af en anden end træ? Altså, har du ikke snakket om trætag? Hvad bygger du med? Det vil jeg slet ikke sige, men... Men jeg har da i hvert fald brugt noget træ, det kan jeg godt sige. Åh, det her, det bliver virkelig pænt. Det er et pænt hus. Ja, det her, det er virkelig et pænt hus. Ja, det, jeg er altså også sikker på, at mit hus, det kommer til at skille sig fuldkommen ud i forhold til det. Ja. Altså sådan, jeg tænker helt anderledes, end hvad man normalt vil gøre. Jeg bygger ikke bare med træ eller sådan et eller andet kedeligt. Nej, det gider man ikke. Det her, det bliver sindssygt godt, det her. Sindssygt godt hus. Det skal være rigtig moderne, det her. Ja. Hvad siger du gør? Bygger du moderne, Jacob? Ja. Hvad med dig, Fist? Hvad kører du? Hvad bygger jeg? Ja. I hvert fald ikke moderne. I hvert fald ikke moderne, okay. Nej, eller hvis jeg bygger moderne, så bygger jeg det i hvert fald anderledes moderne, end hvad man normalt ser. Der er fuld koncentration fra din side af, hva'? Ja, jeg tænker, det... Jeg synes, du siger mange ting derovre. Jeg bliver virkelig forvirret. Hvorfor skulle du blive forvirret? Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, at du nævner mange ting, som jeg måske lidt kan genkende. Jeg bliver lidt mistænksom. Mistænksom på hvad, Fist? Jeg ved det heller ikke. Jeg tror også bare, jeg er lidt forvirret i dag. Så nu bygger jeg i hvert fald. Nu bygger jeg en masse. Det var lige lidt tag der. Sådan der. Jeg har i hvert fald ikke brugt sådan nogle træs der som tag. Kobbel? Bruger du cobblestone? Nej. Cobblestone? Okay. Hvad overvejer jeg at have et hus med kobbel? Med cobblestone? Det vil være mærkeligt. I hvert fald sådan noget nybyg, hvis det er det, du er i gang med. Vil du fortælle lidt om, hvilken stil du bygger derovre, Jacob? Jeg er meget nysgerrig. Ja, helt sikkert. Jamen, jeg bygger virkelig moderne. Det kan jeg godt love dig for. Det bygger her, du det moderne? Ja. Og så bygger jeg lige... Skal lige have gang med at lige sætte nogle buske rundt om. Gør det. Det er der buske nu. Jeg er rimelig godt med, Fest. Er du også det? Det synes jeg. Jeg er gang med lige at sætte nogle vinduer også. Eller noget. Ja.
Ja, okay. Jeg tror, det er meget godt. Men jeg skal i hvert fald lige have bestemt, hvad... hvordan mit hus skal indrettes. Og jeg er ret spændt på, hvordan du har tænkt dig at indrette dit hus. De her døre, dem her, den kommer jeg til at vinde på. Altså 500 kroner. Det var jeg helt klart... Åh, jeg hører godt dine døre. Bent, er det ikke... er ikke sådan nogle, det lyder meget som sådan nogle birkedøre. Er det det, du har brugt? Kan du høre det, at det er... Ej, du er forkert. Det er i hvert fald ikke birkedøre, det her. Nej, vel? Nej, for det ser jo ikke moderne ud, hvis man bygger moderne. Vidste du ikke godt, man kan høre forskel på, hvad for en dør det er, Fest? Og jeg kommer også til at bygge noget, som gør, at du tænker, what? Det var genialt. Ja. Det var genialt bygget. Og du kommer ikke til at vide, hvad det er. Nej, selvfølgelig gør jeg ikke det. Nej, lige præcis. Noget der gør det sådan lidt mere hyggeligt. Jeg synes, jeg ved ikke, det er som om, der var ekko af mine lyde. Hvad? What? Hvad for noget, Fest? Ikke noget. Jeg er måske lidt forvirret. For en god idé. Noget, som du helt sikkert ikke vil finde på at bygge. Hvad kunne det være? Noget, der vil passe til mit hus. Ja. Noget, som er fedt om sommeren. Ej, jeg siger jo for mange ting. Du gætter det aldrig, Jacob. Hvad kunne det være, Mon? Ja. Er det en gynge, eller hvad er det? Hvem ved? Er der travlt op ved dig? Ja, jeg har så mange idéer, jeg skal nå. Fest, hvad med dig? Jeg har også virkelig mange idéer. Ja. Altså, jeg er i gang med min lille ekstra projekt. Jeg har sådan... Ekstra projekt allerede? Jamen, sådan noget lidt ved siden af huset. Sådan noget, hvor man tænker, okay, hvis Jacob havde bygget noget, der mindede om mit, så ville det her skille sig virkelig meget ud, fordi jeg har den her ekstra ting. Og hvad kunne det være? Det ved jeg ikke. Nej. Og hvad kunne det være? Jeg er nødt til at gennemskue det, Fest. Nødt til at vide, hvad du er i gang med. Det kunne være virkelig... Det kunne måske give mig en fordel at vide, hvad du er i gang med. Jeg gætter aldrig, hvad jeg er i gang med. Gør jeg ikke det? Nej, altså sådan... Man kan ikke engang tænke sig til det. Man bliver nødt til at se det. For ligesom at kunne forstå, hvad det er, jeg har bygget. What? Er det så vildt? Jamen, det er genialt, det her. Det er genialt. Du gør mig virkelig bekymret, Fest. Det er jo overhovedet ikke godt. Plask. Så du tror virkelig, du vinder den her? Ja, det tænker jeg. Hvis du selv skulle sige det. Ja. Ja, men jeg skal lige ind og finpudse huset lidt. Og det er jo selvfølgelig kommentarfeltet, der skal vælge, hvem der har vundet, Fest. Det er jo super, super vigtigt. Så det er fans, der skal vælge. I ved altså godt, hvem vi skal stemme på. Mig! Nå, det tror du alligevel. Jeg har lige fundet på en meget, meget speciel detalje, og den har du med garanti ikke selv. Ja. Det har jeg ikke. Nej. Okay. Hvad er det så for en detalje? Jamen, det vil jeg jo ikke sige. Altså, det er en mega fed detalje til taget. Ja. Ja, altså, jeg har måske også lavet lidt detaljer til taget. Jeg synes selv, de er blevet rimelig fine her. Hvad kan jeg mere finde på? Det her. Godt. Det her, det synes du sikkert er genialt, når jeg byggede det. Det her, det er så fedt. Nej, det er det så godt. Sådan der. Det er super smart. Bare, jeg laver det et eller andet på begge sider af mit hus. Det kommer til at se rimelig godt ud. Begge sider af dit hus? Ja. Ja, måske kun, måske... Måske lidt på den ene og meget på den anden. Ja, hvis du kunne se mit hus, så ville du kunne forstå det, men det kan du jo ikke. Best friends forever achieve. Ja, jeg parrede lige to køer herom. Hvad? Der. Ja, der var to køer herom. De er sultne, så jeg gav dem lige noget mad. Jeg tror også så meget, jeg skal have min egen lille ven. Hvis du skal have det, så skal jeg selvfølgelig også have min egen lille ven. Ej, okay. Den kunne man selvfølgelig godt gennemskue. Det kunne man... Ja, det kom ned i chatten. Det var lidt uheldigt. Så kan jeg ikke skille mig ud på det. Men jeg kan skille mig ud på mit kæledyrs marker. Sådan der. Perfekt. Ej, det er så godt. Okay, jeg har også fået nogle virkelig fine... Har du det? Venner nu. Hvad synes du? Hvad siger tiden så? Er vi ved at være klar, eller... Hvordan står det til? Måske. Jeg er lige ved at bygge en lille ting her. Okay. Hvad er du i gang med at bygge? Det er jo det, hvad jeg bygger. Det er jo det store spørgsmål, jeg stiller mig selv hver dag. Okay, vildt nok. Altså, er det stadigvæk dit hus, du er i gang med? Seriøst? Ej, det kan ikke passe. På en måde hus, på en måde ikke. På en måde hus? Det forstår jeg altså ikke, Fest. Nej. Men det får du forklaret, når jeg når du kommer over og ser det. Nå ja. Men jeg tror ikke, at seerne kan regne ud. Hvis hus det er. Er du i gang med at lave et hundehus? Ej. Sådan der. Nu tror jeg, der er ved at være styr på alt mit.
Det her, det er bare blevet så godt. Ja. Og vi laver lige noget lækkert gulv og alt muligt. Ej, det er så flot. Vi skal have et vindue, så vi kan kigge over til den kedelige mur. Den kedelige mur? Ja, den der er mellem os to. Okay. Havde du helt glemt, der var en mur mellem os to? Det var da fjollet. Ja, men altså, jeg tænkte... En mur? Jeg blev lige totalt forvirret. Jeg troede lige... ja, jeg ved ikke, hvad du snakkede om. Jeg blev totalt forvirret der om festen. Nu er jeg klar, Jacob. Jeg har bygget mit hus nu. Er du allerede klar? Okay. Ja, jeg er klar. Okay. Åh nej, jamen jeg er jo næsten klar til at vise, at jeg altså har vundet de 500 kroner, og du faktisk ingenting vandt. Jamen, vil du være fest? Det tænker jeg. Det tænker jeg simpelthen, vi gør så. Fedt, du kan bare komme over til mig. Skal jeg bare komme over til dig? Ja, okay. Jeg kan slet ikke vente med at vise mit. Okay, det her det bliver sådan en nem sejr. Okay, jeg kommer over til dig nu, fest. Ja, jeg er klar her. Hej, Fest! Hej med dig! Hvad siger det i mit hus? Hvad? Yeah. Okay, det er virkelig, virkelig cool. Ja, det her. Du har to huse og en pool. Det er lækkert! Jeg har pool og det hele. Ja? Her er der står, her bor Niller og hans venner. Og Niller, det må jo være hunden, eller hvad? Lige præcis. Vi har Niller her, og så har vi hans to venner. Du har aldrig gættet, at der var to. Ja. Nej, det havde jeg ikke. Ej, et hyggeligt hus. Masser af malerier og kister og ovne. Ej, det er så pænt, det her fest. Malerier og guldtæp i ens egen farve, ligesom matcher til ham, der har lavet det. Ej, hvor cool. Og vi kører moderne hus. Ja. Ikke med trætrin op, niksen biksen. Nej, det er jo totalt... Vi har pool, og det har du helt sikkert ikke til dit moderne hus, eller hvad du har. Hey, du har lige set 12 minutter af den her video, men stadig ikke trykket subscribe. Skynd dig ned og tryk subscribe i dag, så du ikke misser endnu en video. Jeg tror, du bliver overrasket. Altså, jeg vil sige... Jeg vil sige, dit er virkelig, virkelig pænt fest. Ja. Altså, store vinduer, og kom op og kig. Kom op på taget her. Vi har solceller, og vi har moderne med græs på taget og alt muligt. Altså, det er virkelig, virkelig pænt. Men Fest, du skal jo bare over og se mit så. Altså, vi er så klar. Kom med. Er du klar her, Fest? Ja, jeg er klar. Skal du over på dit? Velkommen til mit hus. vi har lige en gangstige over her, så kom med ind her. What? Det ser flot ud, men det ligner totalt meget mit, Jacob. What? Ej. Det står jeg ikke. Måske lidt. Altså, vi har præcis samme trappetrin. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er jo mega pænt blok, og jeg Du har en hund og to katte. Hund og to katte og et lækker fin maleri og masse kiste, eller masse en kiste og en ovn og en furnace. Og jamen, det er så perfekt. Og, altså, det er rent lys oven på crafting table og fire styks. Ja. Er det ikke mega pænt? Så kom med herover, Fest. Vi har en pool her. En pool? Ja, vi har en pool her. Er den ikke mega pæn? Og også med en vippe. Ja. Så den kan man altid gå op til. Og så har vi selvfølgelig... Og der er også håndklæder. Ja. Fire håndklæder, ligesom mig. Selvfølgelig, Fest. Og herover der har vi selvfølgelig mit hunds hus. Og det er selvfølgelig Niller. Niller bor her. Det er jo meget sjovt, vi har fundet på det samme navn. Hvordan er du... Ej, det forstår jeg ikke. Hvordan kan du have bygget et helt mansigt hus? Altså både hus, hundehus og pool, de ligner alle sammen hinanden, og... Ej, gør du det? Jeg bor Niller, altså, hans venner på sit skilte står på samme måde, som jeg har skrevet. Jeg har blå tæppe og sådan noget. Det er så meget ligner det der, eller ikke? Synes du? Nej, det er nok. Men prøv at se, Jacob, hvis man går over her. Prøv at kigge på hundehuset. Og så kig nu. Kan du se? Er vi på min side eller din side? Jeg kan ikke kende forskel. Så er du jo kopieret mig nu, hvis du... Altså, det må jo være dig, der har kopieret mig, så. Ej, hvem snakker om kopier? Nå ja. Ej, ingen har kopieret her. Selvfølgelig ikke. Men... Hvad? Hvad er det der? Hvad er det der? Det er vist dit build, der er lige derovre på den anden side. Hvordan kan du se igennem bedrock? Det forstår jeg ikke. Jeg har noget ensidigt glas på. Prøv lige at se, Fest. Hvad?
Du så for dig er det hele tiden. Fedt, ja, jeg har snydt i den her byggekonkurrence og pranket dig totalt meget. Ej, du er snydt. Jeg vil have mine 500 kroner. Nej. Det kan kommentarfeltet stadigvæk gå ned og stemme på, hvem vandt